Lørdags Dublin, ja, vi kommer til at bevæge os rundt i de europæiske VM-kvalkampe. Det har jeg i hvert fald luret lidt hos notaterne over hos mine to gæster. En kamp fra hver, så kombinerer vi dem, spiller med en flad 100 mand, og så kan vi vinde lidt penge. Og så ligger vi sådan lige på den rigtige side af fire. Lad os starte over stripe her. Yep. Jeg synes jo, at oddsætterne har kigget kampen mellem Norge og Tjekkiet fuldstændig forkert, at det gør Norge til favoritter i en kamp, hvor de rigtig har noget at spille for, og hvor Tjekkiet har alt at spille for. Jeg synes, at odds på tjekkerne, som et draw no bet til to gange pengene, det ser med fornuftigt ud. Pengene retur, hvis den ender uafgjort. Og så bare... Ja, med lige 2,1 eller andet. Odds op med, at jeg tager chancen på, at Rumænien får stoppet deres serie af. Ikke at score. De har ikke scoret 4 kampe i træk, men de er efterhånden også tvunget til at levere nogle resultater i den her gruppe, hvis de skal gøre sig håb om andenpladsen. Polens forsvar er normalt til at tale med. De har kun holdt ren bur en gang i 8 kampe. Det var så også mod Rumænien, kan man sige. Så alt det der taler imod. På et tidspunkt så rammer de igen. De var trods alt med til EM sidste år. Så en velbetalt dobbelt, 408 i alt i odds. Altså et mål af rumænerne, og så gerne sejr til tjekkerne. Uafgjort, ja, så bliver det selvfølgelig lidt mindre odds, når man i kombinationen der. Men det er i hvert fald vores lørdagsdobbelt.